Hej, jeg er Rebecca fra Skubox. Jeg vil fortælle dig om denne mobiltaske fra Octopus. Her fandt en rigtig smart model, lavet i et lækkert olieret skin. I flere forskellige farver. Der er den helt lyse her, sort her, grøn på siden, sort bagpå, og så ellers et slangeskin, eller et skin, der ligner slangeskin her på fronten. Tasken åbnes med magnetlukning, og som vi kan se her, et godt stort rum. Det vil sige, at den kan også godt rumme de helt store smartphones og de lidt længere. Indeni er der en kreditkortholder til to kort her på bagsiden. Der er en lang rem med. Man kan tage den af, hvis man bare ønsker sin telefon i tasken og videre ned i en anden taske. Ellers så kan man regulere skulderremmen, som er i skind, så man kan tage den hele vejen over hovedet, hænderne fri og så afsted. Har du lyst til at vide mere om mobiltasken, så spørg mig eller kig forbi.